2017 var der tre danske gutter, der besluttede sig for at starte en virksomhed med det formål at lave en verdensklasse løsning inden for kundesupport, kundeservice, kundeengagement. Og her 13 år efter er virksomheden blevet børsnoteret i USA og har en svimlende markedsværdi på ca. 60 milliarder danske kroner. I dag har jeg den store fornøjelse at have besøg af Zendesk CEO Mikkel Svane, som er en af de tre oprindelige founder. Tusind tak, fordi du vil komme, Mikkel. Nej, men tusind tak for at have mig. Ja, og du er på sådan et lynvisit her i Danmark. Ja, ganske kort. For til dagligt, så holder du til i San Francisco, hvor I har jeres hovedkontor. Og det er faktisk også årsagen til, at vi starter ud med mundbind på, fordi derovre er situationen jo ret dramatisk, kan man roligt sige. Hvordan oplever du hele den her coronasituation? Hele den her globale pandemi. Det er selvfølgelig noget, vi bliver nødt til at tage meget alvorligt. Ja. Og det tror jeg, man bliver nødt til at gøre alle steder. Ikke? Og vi bliver alle sammen nødt til at se frem til, at det er noget, der kommer til at præge vores liv i lang tid endnu. Så i hvert fald i Californien, New York og andre steder, man begynder at tage maskepåbud meget alvorligt. Ja. Det er den bedste måde ligesom at nedbringe smitterisikoen på. Ja. Så det synes jeg er et godt eksempel, og det prøver jeg vi så meget som muligt at gøre. Jeg har ikke været inden for et kontor her i 5 måneder. Så det er også lidt skræmmende. Det er også derfor, vi sidder lidt længere fra hinanden, end vi normalt ville gøre. Ja. Og det er selvfølgelig af respekt for at passe på hinanden, men vi er begge to netop blevet testet, så vi er ret sikre på, at der ikke er os, der er corona, og derfor har vi også snakket om, at det formentlig er okay, vi dropper maskerne, ellers så dør vi nok af varme. Så det håber jeg er okay. Men jo en opfordring, kan man sige generelt, til at vi tager det her med maskerne alvorligt. Sandheden er jo, at vi jo ikke helt nået dertil i Danmark endnu, som man er i USA. Men og jeg vil også sige, når man sidder her i Danmark og kigger på den amerikanske udvikling inden for det her med corona, så virker det jo en lille smule som om, at situationen er ude af kontrol, og man ikke helt kan blive enige om fra stat til stat, hvordan man skal gribe det an. Er det fair, eller? Ja, altså det, jeg tror, der er sket i USA, det er, at det er blevet politiseret, ikke? Det, man har gjort, der er en politisk debat omkring det, og det er jo forfærdeligt, når sådan ting sker, især omkring en pandemi. Altså jeg synes, hvis jeg kigger på nogle af overskrifterne her i Danmark, så er der en lille smule politisering af det også, ikke? Og jeg tror da også, at man skal huske på, at USA er et stort land, ikke? Og jeg tror også, hvis man kiggede for USA kiggede på Europa, så vil man også sige, at der er ikke helt styr på det i Europa endnu. På samme måde som man anholdt vil nok kigge på Danmark og sige, at de er ikke helt styr på det endnu. Så det er jo et kæmpe land med en kæmpe trafik og kæmpe strømme af mennesker. Ikke? Og det gør situationen, kan man sige, mere sårbar, end hvis man kigger på en forholdsvis begrænset del her i Danmark. Ikke? Hvor jeg bor i San Francisco Bay Area, er der godt styr på situationen, men også slået meget hårdt ned. Der er ikke nogen, der har gået tilbage til kontorerne eller noget som helst endnu, og man har holdt presset på sygehusvæsenet nede, ikke, som jo er det væsentlige. Men alle er ligesom klar over, altså mine unger, de kommer ikke tilbage til skolen her i år. Det bliver remote undervisning hele året for mine, ikke? Og det, man ligesom alle sammen har sagt, jamen altså det næste år, det bliver en kamp mod at holde smittetallet nede. Ja. Og det bliver alle nødt til at indstille sig på. Ja. Og det interessante er jo, at specielt blandt tech-virksomheder er der jo en diskussion omkring, hvorvidt at vi overhovedet kommer tilbage og sidder på vores kontorer, fordi mange har jo fundet ud af, at det går faktisk meget godt, vi får glade medarbejdere, og vi øger faktisk nogle gange også produktiviteten, når folk sidder remote. Ja. Hvad tænker du om det? Men altså, vi skiftede jo på ganske få dage. Vi er jo knap over 4.000 mennesker i virksomheden nu, ikke? Og vi blev nødt til i løbet af ganske få dage at sende alle hjem. Det var da et lille smule chok til systemet, og alle var da meget usikre på, hvordan det ville gå, og alle havde forskellige meninger om, hvordan det ville gå. Men det viste sig faktisk at gå rigtig godt, ikke? Og det er jo klart, så tænker man, hvorfor er det så lige, at vi har alle de her meget dyre investeringer i alle de her kontorer verden over? Og med meget ligesom, der er meget store omkostninger omkring at drive kontor ud over selve kontoret, ikke? Hvis vi kan måske er det her en mulighed for at genopfinde, hvordan vi arbejder, og der er helt sikkert en stor del af vores medarbejdere, som vil være meget mere tilfredse ved at arbejde hjemmefra. Og det tænker vi så over, hvordan vi skal ligesom leve op til på længere vis.
Så tror du, at en af de ting, der kan komme ud af den her krise, det er i virkeligheden en ny model, som jo ikke er, at vi aldrig ser hinanden, men heller ikke er, at vi nødvendigvis møder ind hver dag, men der bliver sådan nogle hybride steder, man måske kan tage hen og arbejde, og man har måske også et hovedkontor, man kan tage ind til en gang imellem, men størstedelen af tiden, der arbejder man i virkeligheden for sig selv. Ja, altså jeg tror, at en af de store skifter vil være, det er, at det er mødekulturen. Ja. Hvor at, altså vi er jo en global virksomhed, har medarbejdere over hele verden, og det er ligesom, vi har tit møder, hvor folk fra forskellige kontorer bliver nødt til at ringe ind. Og så sidder der så, nogle mennesker sidder omkring bord, og nogle mennesker sidder omkring en skærm. Ja. Og det fungerer aldrig helt optimalt, det der at ringe ind på en videokald til et møde. Men hvis alle er på et videokald, så fungerer det lige pludselig meget bedre. Ja. Og det tror jeg er en af de ting, der kommer til at skifte meget, det er mødekulturen. Så hvis default er, at alle bare er en lille square på skærmen, så kan man have en meget bedre mødekultur. Så det vil helt sikkert ændre, hvordan vi indretter møderum. Det vil også ændre, hvordan vi har kontorer, fordi vi har ikke, ligesom, hvis man ikke har brug for, at alle kommer ind, så er hotdesking eller hoteling, eller hvad man kalder det, bliver meget mere populært. Men der vil stadig være behov for, at de kreative miljøer og de unge mennesker osv. osv. stadigvæk får noget socialt engagement. Ja, for den store udfordring her bliver jo, hvordan bygger du din kultur i din virksomhed? Og det er faktisk en af de ting, jeg synes kunne være interessant at snakke med dig. Jeg er jo super glad for, at du kommer af flere årsager. Dels er historien om Zendesk jo en enestående, ikke bare international historie, men jo også især med danske øjne, hvor I er jo formentlig den mest succesfulde danske tech-startup. Og så er det jo også sjovt at have dig på besøg, fordi vi jo faktisk har kendt hinanden helt tilbage fra pionerdagen. Alt for mange år, ja. Ja, helt tilbage fra 95, hvor vi begge to lå og rode med kabler og andet sjov og prøvede at få det der internet til at virke. Ikke? Jeg tænker, inden vi nu går ind i det her med kulturen, så kunne du ikke lige give os sådan et kort oprids på rejsen, du har været på siden der i de tidlige år, og så til der, hvor vi sidder i dag? Jo, gerne. Jamen altså, vi er jo en generation der, hvor vi voksede op med computer, og så kom lige pludselig det her internet der omkring 95. Ja. Og jeg tror, vi var ligesom en generation af folk, som lige pludselig fandt ud af, at vi kunne være forfattere eller kreatører, eller du ved, ligesom vi kunne være med til at bygge den her nye platform, og det var utrolig interessant. Altså, det var jo sådan en pionerdag nærmest. Ikke? Det var sådan nyt land, ikke? Jorden var stadig ny, og sådan noget. Ikke? Det var fantastisk dengang, og alle de ting, man brugte tid på. Ikke? Vi startede med nogle forskellige medieting, og så videre, og så videre. Jeg kom mere til at arbejde med software-delen af det over årene, frem for ligesom, kan man sige, præsentationsdelen. Og en af de andre grundlæggere, Zendesk, Alexander Gassebur, han var jo medstifter af det, der hedder Arneum dengang, som senere blev til Net. Nej, jeg kan ikke huske det. Men de var også det helt tidlige bror. Ja, præcis. Hammer og Martin von Haller. Præcis, og de blev store og alle sådan ting. Men altså, vi gik jo også alle sammen forfærdelig rabundus i .com-dagene der, ikke? Og måtte starte forfra, Og så mange år efter, så fandt jeg sammen med Alexander igen, og vores tredje partner Morten, som havde både havde arbejdet med Alexander og jeg selv. Og så sagde vi, nu er vi ved at blive gamle, og vi skulle ligesom, hvor er vores sidste skud i bøssen her? Og så Morten og jeg, vi havde noget erfaring fra konsulentbranchen for omkring at bygge sådan en kundeservice. Og gamle, altså lad os lige få det på plads, der var I været 30 eller sådan noget lignende, ikke? Ja, det var vi i 30'erne der, ikke? Men det er jo også, 30'erne. Men det er jo også, det er jo, nå jo, men før det hele handler om, før det hele handler om boliglån og ratepension og børnehaver og det hele, ikke? Så ligesom, nu skulle det være, så satsede vi sådan ligesom hele butikken på en, det var jo dengang, hvor at putte forretningsløsninger online som forretningssoftware online som ligesom en webløsning, det var jo meget nyt dengang. Ja, vi talte jo ikke om cloud på det tidspunkt, for eksempel. Jeg ved ikke, det synes folk også var noget forfærdeligt noget. Ja. Ikke? Og mega farligt og usikkert. Ja. Og alle de anbefalede jo også, at det var helt forkert den måde, vi gjorde det på. Ikke? Det er jo sket at tænke på. Men, men det troede vi jo meget på, og så gik vi alt ind på det og lancerede det her til verden. Ikke? Og vi var jo bare tre introverte nørder her, men det fik jo utrolig optake. Altså folk, og det der skete, det var jo, at vi gjorde det muligt for virksomheder ligesom at tage en masse af deres kundeservice online. Og det
og indtil den tid, og det er jo lidt sjovt at tænke på, der var kundeservice meget analogt. Ja, man ringede ind. Man ringede ind, eller det var en proces, finde nogle vente et eller andet sted, eller sådan noget. Der var ikke rigtig, altså der var ikke en tradition for at bruge internettet til, til nogen som helst form for kundeservice. Og det gjorde vi jo lige, så lige pludselig muligt på en meget enkel vis, ikke? Og det kostede kun $19 om måneden. Så det var det, man kalder software altså service, ikke? Ja, præcis, SAS, ikke? Og lige pludselig, så blev det jo en del af DNA'et for alle, især nystartede virksomheder. De sagde, jamen altså, en del af det, vi bygger her, det er vores kundeservice, ikke? Ja. Og så det er ligesom det ene del af det. Den anden del af det, det er jo på det tidspunkt, så hvor ligesom, at mange virksomheder tænker som kundeservice som noget, der var derovre i butikken, ikke? Man kører deres forretninger sammen med kundeservice herovre. Så blev flere og flere virksomheder, de tænkte mere som kundeservice som en del af deres del af deres infrastruktur, ja. Som en del af den måde, de tænker på at engagere, eller ligesom kommunikere med deres kunder. Ikke? Ja. Og det, altså, det var ikke noget, vi havde forudset. Nej. Vel, altså overhovedet ikke. Men det fik jo, forretningen til at eksplodere. Ikke? Ja. Altså, det blev en central del, kan man sige, at det at bygge en ordentlig kunderelation. Det var, at man både kunne reagere proaktivt og reaktivt, og at man lå ind med noget viden om kunderne, kan man sige, noget historik. Som ikke startet fuldstændig fra scratch, hver gang der var en, der kontaktede virksomheden. Ja, og det er også ligesom, at traditionel kundeservice, det er jo meget et eller andet, det starter på et eller andet tidspunkt, lang tid efter, man er kunde. Ikke? Så kan du gå til kundeservice for det løst. Hvor man ligesom er nødt til at tænke på, jamen altså, en relation mellem en kunde og en virksomhed, det går gennem mange forskellige faser. Ja. Og den starter et eller andet sted, hvor man måske bare er interesseret, og så at man måske en bruger af det, og så altså brugerrelationen i dag er helt anderledes. Så derfor bliver man også nødt til at tænke på, at kundeservice kunne ikke bare være, det kunne ikke bare være et eller andet, der eksisterede separat. Det bliver nødt til at være sådan en integreret del af hele ens kundekommunikation. Ikke? Og det fik jo store konsekvenser for, hvordan virksomheden tænkte vores software, og brugte vores software. Ja. Så altså, ja, du ved, vi hudlede os igennem i Danmark et par år. Det er meget svært at rejse penge. Der var ikke noget startup-miljø rigtig den gang, vel? Og der var ikke rigtig penge i Danmark. Så vi rejste nogle penge i USA og flyttede derover. Hvornår var det cirka? Det var i 9. Så okay, det var knap 2 år, ja. Halvandet år efter vi lancerede. Ikke? Ja. Og så inden for 5 år, i 2014, der tog vi så virksomheden på børsen. Ja. På New York Stock Exchange. Og hvornår rykkede I til USA? Det gjorde vi der i 2009. Der flyttede simpelthen alle tre. Ja. Ja. Og det var jo kun os tre, mere eller mindre. Vi havde jo en bande af alle mulige folk rundt omkring, der hjalp os, ikke? Men det var jo nærmest kun os tre. Og så 14 i en børsmontering. Ja. Det var nogle travle år. Ja. Det gik hurtigt. Ja, ja. Det var spændende. Det var det. Og det var også en af de ting, det er jo, altså, ud over at, det er jo fantastisk at prøve at bygge en virksomhed, men altså, når tingene går så hurtigt, det er jo en kæmpe personlig rejse. Ja. Og det er faktisk en af de ting, jeg synes, der er super interessant, netop når vi nu også snakker kultur, fordi hvis man ser på Zendesk på nettet, jeres website og jeres kommunikation, så har den sådan en meget, meget klar personlighed, synes jeg i hvert fald, at I har bevaret det der glimt i øjet, og I har humor, og I er sådan ret lige fremme, og noget, man ikke nødvendigvis ser så tit i store virksomheder, i hvert fald i Danmark. Og det, der er jo ret enestående, det er, at du faktisk har været CEO fra I startede virksomheden 3 mand, og så til i dag, hvor I er 4.000 og har 150.000 betalende kunder. Og det er jo meget atypisk i sådan et startup-miljø, hvor man jo typisk skifter founderne ud på et eller andet tidspunkt og rejser og siger, nu skal vi have nogle professionelle hotshots ind. Hvad pokker har gjort, at du har kunnet, så at sige, transformere dig selv i takt med, at virksomheden ændrer sig, eller har det ikke været nødvendigt? Jamen, jeg skal jo kæmpe for det. Ej, men det ved jeg ikke. Jeg tror, det er kæmpe. Altså, hvis man kan få det til at lykkes, ikke, så er der en kæmpe fordel ved det. Fordi at det skaber en kontinuitet og en rød tråd i virksomheden. Og der er ligesom ikke nogen, der på nogen tidspunkt sætter tvivl omkring mit engagement. Nej. Eller omkring, om jeg mener det vel, eller omkring, gør jeg bare noget for personlig vinding, eller noget som helst. Alle ved, at jeg er ligesom 100% bor det ind til visionen. Ikke? Så der, hvis man kan få det til at lykkes, så er der en kæmpe fordel ved at kunne gøre det på den måde. Ja. Det er jo hårdt arbejde, ikke? Fordi man, jeg skal udvikle mig hver dag og lære nye ting hver dag. Og jeg skal blive ved med at ligesom hver morgen stå op og synes, det er interessant. Ikke? Fordi jeg kunne, altså, man har jo
på nuværende tidspunkt, så kunne jeg jo gøre mange forskellige ting. Ikke? Ja. Men, så på den måde er man jo også lidt, altså jeg er jo lidt broken på den måde, jeg vælger at gøre det. Ikke? Men, men det skaber en rød tråd for virksomheden, som jeg tror er meget vigtig. Det kræver også, at jeg har nogle rigtig gode folk omkring mig. Ikke? Fordi, altså, ja, ja. Men igen, fordi du har været der så mange år, så har du garanteret også et team, der har været med i mange år, tænker jeg. Ja. Eller hvad? Ja, ja og nej. Altså, det er jo sådan lidt, det er jo sådan lidt skæbnen ved at være, CEO for et, altså for et firma på den måde. Det ved at alle kommer og går, ikke? Og så sidder jeg der som den sidste idiot. Hvor vigtigt er det? Hvor vigtig er kulturen for jer? Altså, hvor stor rolle spiller det i forhold til det at kunne holde på medarbejdere og tiltrække talent? Og jamen, kultur, det er jo, en svær ting, ikke? Hvad er kultur? Det, og jeg tror i hvert fald, en ting, vi ved med sikkerhed, det er, at kulturen skal blive ved med at udvikle sig. Altså, kulturen kan ikke være noget, som står stille. Nej. Og den skal også være ufuldendt. Ikke? Ja. Det bliver ikke, vi kan ikke male ud til kanten på canvaset. Folk bliver nødt til at putte deres eget, hvad hedder det, særpræg af deres eget identitet ind i kulturen. De skal kunne reflektere sig selv i det, ikke? Og det synes jeg måske også er en interessant måde at tænke over, hvordan bygger vi kultur fremover i en mere online-domineret verden. Ja. Både inden for en virksomhed, men også udenfor, ikke? Og jeg tror, at vi kan finde masser af inspiration i fankulturen, både inden for sports og gaming og den slags ting, ikke? Fordi man bliver nødt til at gøre tingene. Det bliver nødt til både at være en meget personlig oplevelse, samtidig med en social oplevelse. Ja. Så vi tror i hvert fald, det er meget ligesom, at det er en ting, som bliver nødt til at udvikle sig hele tiden. Jeg tror også, vi har ligesom holdt fast i nogle ting omkring Sande, som er meget vigtige for os, og det er ligesom at gøre tingene nemme. Ja. Og det er en stor del af vores identitet, ikke? Og jeg tror, det er meget, altså på den, det er nok en af de ting, vi er mest passionerede omkring det her, det er det der med at tage alt, du ved, det her traditionelle kompleksitet. Ja, meget friktion i det hele. Friktion, ja, ikke? Og jeg tror, altså et eller andet sted, så tror jeg også, at jeg bliver inspireret af mine børn, ikke? Altså, den måde, at man ved bare, at hvis de har en dårlig lærer, eller hvis de har en, hvis lærebøgerne er noget rod, eller hvis formatet er noget rod, så bliver det svært for dem, ikke? Ja. Og så har de det dårligt, så tror de, det er dem selv, og så, du ved, så bliver det sådan en ond cirkel. Hvorimod, hvis man sætter børn op og gør tingene nemme for dem, ikke? Så tit så lærer de meget hurtigere, og de får mange flere succesoplevelser. Og det tror jeg også, det skylder vi hinanden som et samfund. Ikke? Tror du, det er noget dansk? Det der med at søge den der enkelhed? Jamen, jeg tror, vi er blevet meget inspireret omkring nogle af de danske designprincipper. Ja. Ikke? Det tror jeg, vi har ligesom både Alexander og Morten, altså Alexander er jo en feinsmækker og en æstetiker uden lige, ikke? Og jeg tror meget, det han bragte til vores verden var det her med, at altså, det kan jo ikke, hvorfor skal det ligne sådan noget, ikke? Han bragte ligesom det her consumer grade usability til enterprise software, ikke? Og det tror jeg er meget, meget vigtigt, ikke? Og Morten har også, du ved, et ben i arkitektverdenen og alle den her slags ting. Så jeg tror, det der, nogle af de her danske principper, eller nogle af de oprindelige skandinaviske principper omkring design, altså vi brugte, da vi gik på børsen i vores roadshow, så brugte vi, hvad hedder den, the egg chair, som et eksempel på, at jamen, der er også nogle, der, for eksempel størrelsen på dimensionerne på stolen er defineret af et cowhide, altså hvor stort sådan et er, fordi han vil ikke have nogen syninger, vel? Så det er ligesom, altså ryggen bliver nødt til at være et stykke cowhide, og det er ultimativt udgjort, altså defineret sig dimensioner. Jeg tror, at nogle af de der ting, hvor man kommer ind, ligesom, hvad er det for en kompromis, man går igennem på design-siden for at få det der udtryk, det er utroligt interessant, ikke? Ja. Så det har der helt sikkert haft noget afsmældning på vores firma. Ja. At en af de ting, jeg virkelig godt kunne tænke mig at snakke med dig om, det er jo selvfølgelig hele det der område, jeg arbejder med. Fordi det, der jo er sket siden marts, det er jo, at rigtig mange virksomheder er blevet tvunget til at hjemsende deres medarbejdere. Herunder selvfølgelig også alle dem, der har håndteret first line, kundeservice, support, kunderelationer osv. Og har jo virkeligheden oplevet, at hvis ikke deres systemer var forberedt til at man kunne arbejde decentralt, og processerne understøttede det, ja, så var man simpelthen meget nødt til at skrue ned for det niveau af kundeservice, som man leverede. Det er i hvert fald noget, jeg synes, jeg har oplevet med mange danske virksomheder. På toppen af en situation, hvor mange måske har endnu mere brug for hjælp, fordi de er nervøse over, hvad betyder det for min opsparing, min økonomi, min pension, hvad betyder det for mine børns uddannelse, min jobsituation osv.
Og på en eller anden måde kan man sige, så taler det jo direkte ind i, at de virksomheder, der ligesom var gået med jer, måtte stå med nogle fordele, for de havde ligesom systemer, der understøttede det, og dem, der ikke var nået dertil nu, måtte stå med nogle ret store udfordringer. Hvordan har I oplevet det under coronakrisen? Jo, men der er ikke nogen tvivl om, at de virksomheder, som ikke har haft en SaaS-strategi, altså bygget deres virksomhed på cloud-løsninger, det har været utroligt svært for dem med den her omstilling, fordi altså mange hele verden, så har folk jo ikke været på kontorene i 5 måneder her, vel? Og folk skal jo lukke bøgerne og, du ved, sende paychecks ud, vi bruger stadig paychecks i USA, og du ved, servicere sine kunder, sælge sine kunder, supportere sine medarbejdere, sende computer ud til medarbejderne, alle den her slags ting. Så hvis man ikke har været cloud-baseret fra starten af, så har det været utroligt svært for mange virksomheder. Og vi ser det også, altså særligt inden for kundearrangement, kundeservice, at hvis du ikke har haft en cloud-baseret løsning, så lige pludselig har haft været, du ved, hvis din kundeservice har været baseret på desktelefoner eller et eller andet, ikke, så har jo mange virksomheder det haft virkelig svært for dem. Ikke? Men der er det jo fordel med cloud-baseret løsninger, folk kan jo simpelthen komme så hurtigt op og køre med en ny løsning. Ikke? Så det er jo, vi jo set masser af aktivitet i markedet, hvor lige pludselig, at folk de har rullet, du ved, nye organisationer med flere hundrede mennesker til at håndtere en ny ligesom bølge af spørgsmål, der har været. Ikke? Men jeg tænker lige præcis for jer, fordi netop det lyder som om, at det her, selvom det er forfærdeligt, så burde det jo rumme nogle forretningsmæssige muligheder for jer. Hvordan greb I det an? Altså lavede I sådan et war room, hvor I sagde, at vi laver sådan noget 24-hour hjælp til virksomheder, der er ombord på Zendesk-platformen, som ikke er der endnu, så vi kan få jer op og køre så hurtigt som muligt, eller hvordan pokker greb I det an? Jamen det er jo i vores DNA, det her med, at vi skal kunne få vores virksomheder op at køre, eller vores kunder op at køre meget, meget hurtigt. Vi har jo mere end, 160.000 organisationer, der bruger platform i dag. Ikke? Vi har jo millioner af mennesker hver dag, der sidder bare. Og det her, at tingene er let forståelige, no friction, alle de her ting, at folk kan finde ud af det selv, at sætte deres operationer op, uden at vi behøver at sidde og hjælpe dem og alle den her slags ting. Det er en del af vores DNA. Men vi lavede nogle forskellige løsninger, som ville være specielt rettet for specielt omkring medarbejderstyring. Hvordan styrer du, hvor alle dine, hvis du har 200 folk siddende, hvordan styrer du vagter og shifts og alle den her slags ting. Så der lavede vi nogle forskellige pakkeløsninger til vores kunder, så de ligesom, og vi gav det væk frit for de første halve år, eller noget af den dur. Ikke? Så det var en del af det. Men altså, jeg må også sige, at det er jo, altså, selvom der er muligheder herinde for coronakrisen, så er det jo også, altså, vi har jo rigtig mange kunder, som har haft det utroligt svært. Ikke? Utroligt svært, hvor deres fundament jo er gået væk fra den ene dag til den anden. Ja. Og det har været en større del af vores fokus, det er ligesom at finde ud af, hvordan vi kunne hjælpe dem gennem det her. Ja. Og hvad har I så fundet ud af det her? Jamen det er jo meget med at give dem noget kontraktfleksibilitet. Ikke? Okay. Og simpelthen, du ved, hvordan, fordi, du ved, hvis du er inden for hotel, airline, underholdning, du ved, deleøkonomi, alle de her slags ting, så er din forretning forsvundet her. Ja. Over de sidste måneder, ikke? Så der er vi ligesom, hvordan kan vi hjælpe til med ikke at lægge yderligere pres på dem via deres kontrakter, for eksempel. Men I holdt jer ligesom på inden for jeres turf, I er ikke gået ind og sagt, hvordan kan vi hjælpe jer med at pivotere jeres forretning, for eksempel fra retail til e-commerce, eller på den måde. Vi er jo en softwarevirksomhed, ikke? Så vi leverer ikke så mange konsulentydelser på den måde. Vel? Men altså, vi mener jo også, at kan vi gøre de her ting nemme for vores kunder via softwaren, så gør vi med en stor tjeneste. Ikke? Ja. Det er ligesom det, vi gør. Altså, hjælper dem med at digitalisere deres services, digitalisere den måde, deres forretningsprocesser, ved at bruge vores software. Ikke? Og der kan de komme op og køre med de her ting meget, meget hurtigt, meget, meget nemt. Jeg synes, det vi har oplevet her, og tror jeg også i USA, man har oplevet noget tilsvarende, det er jo, at nogle af de diskussioner, man har haft i virksomheden, for eksempel, skal vi have en e-commerce-strategi, eller skal vi gå cloud, hvordan skal vi forholde os til chatbots, eller alt det, altså hele den der digitale transformation, den er jo blevet kraftigt accelereret her under coronakrisen, og vi ligesom har fået sådan et skub et par år frem i tid i virkeligheden, inden for 3-4 måneder. Ja.
Er det også det, du ser? Ja, men der er jo ikke nogen tvivl om, altså mange af vores retail-kunder er gået online, du ved, fra den ene dag til den anden. Ja. Og hele deres kundekommunikation er skiftet til online eller digitalt fra den ene dag til den anden. Altså, så det er da helt sikkert på global plan kæmpe, kæmpe acceleration af de her investeringer. Ikke? Ja. Og jeg tror også, at man har jo også fundet ud af, at jamen, altså, når hele din kundeengagement, når hele den måde, du håndterer din kunderelation, når det foregår digitalt, så kan kundeservice, det kan ikke bare være et eller andet, som sker derovre. De bliver nødt til at være integreret, og det er ligesom det, er det vi har set for noget tid, og det er virkelig blevet accelereret. Ja. Man taler jo om sådan en kunderejse, eller en digital user journey, ikke? Som man ofte angiver som sådan et uendelighedstegn. Ikke? Ja, ja. Og man kan jo i virkeligheden sige, at meget af det, I laver, det tapper jo ind alle steder den her kunderejse, også før jeg er kunde i virkeligheden, hvor jeg har brug for at få noget information om produkterne, ringer ind, og når jeg har købt, og så after sales support, og når jeg vil opgradere, og churn prevention, når jeg er på vej ud. Hvor vi, altså. Og det er jo også det, hvis du kigger på det fra et kundeperspektiv, så er de jo ikke, altså som kunde er man jo ikke interesseret i, hvad for en afdeling man snakker med, vel? Altså, og det, tit så har vi det jo som forretninger med at bygge ting op efter afdelinger. Ja, sådan her gør salg til, og så gør marketing med dem, og så er det, og det er jo, fra kundens side, så er det jo, altså, så gør man en stor, hvad hedder det, bjørnetjeneste, ikke? Fordi det er jo ikke, er ingen fordel for dem på det. Og det tror jeg så også, det er nogle af de ting, vi kan hjælpe, altså, hvor nye typer forretningsløsninger kan hjælpe virksomheden med at gentænke, hvordan de vil organisere sig. Ja, men ser du så en, for jeg ved, I arbejder jo både med store etablerede virksomheder, men I arbejder jo også med rigtig mange af de nye virksomheder. Og jeg arbejder også med nogle af raketterne som Zoom og Slack, og nogle af dem, som virkelig har fart på her under coronakrisen. Ikke? Yeah. Oplever du, at nye eller relativt nye tech-startups, som selvfølgelig er blevet store, at de på anderledes vis organiserer sig mere sådan, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, klyngebaseret, i stedet for de der klassiske siloer? Eller ender de, når de bliver store nok, alligevel at have den der klassiske organisation? Altså det er jo, vi har så meget, hvad hedder det, legacy for, hvordan vi bygger virksomheder. Hvordan vi plejer at gøre. Det er svært at slippe udenom, ikke? Men altså, vi ser da helt sikkert mange af de der virksomheder gentænke, hvordan de gør mange af de der ting. Ikke? Ja. Men det er jo også interessant her, altså, hvordan, hvis du starter en virksomhed en dag, og lad os nu bare sige, at du har kun et lille kontor, ikke? Eller du har ikke. Kontoret er mere sted, hvor man mødes. Det er ikke sted, hvor rigtigt dine medarbejdere sidder og arbejder. Hvorfor skal du så have medarbejdere i det hele taget? Hvorfor er det ikke bare en ydelse, du køber sammen med din software for den sags skyld? Ja. Og der tror jeg, der vil der lige pludselig vil der være nogle nye måder, man tænker på. Ja. Hvordan kan vi gøre tingene på en helt anden måde? Ikke? Og, altså, der er mange. Altså, altså, selvom det jo selvfølgelig er jo en global pandemi, så er der mange interessante ting, der kan komme ud af det her. Helt bestemt. Og det, der jo optager i hvert fald mig, og jeg sikkert også en masse andre, det er jo virkeligheden, hvad er det for en, hvis man kan tillade sig at kalde det en ny normal, vi vender tilbage til på den anden side? Fordi nogle ting, der vil vi højst sandsynligt swappe tilbage til, sådan som vi gjorde det før, men der vil også være ting, der kommer til at forandre sig. Når I kigger ind i jeres område, hvordan ser I så egentlig, at jeres produkt og måske også jeres rolle kommer til at forandre sig på grund af at den krise, vi er igennem her, og den type virksomhed, som vi kommer til at se på den anden side? Jamen, der er mange ting, der sker, men jeg tror, jeg må nok sige, at hvor vi umiddelbart ser det mest, og hvor vi ligesom investerer mest på kort sigt her, nu på nuværende tidspunkt, det er jo meget omkring, hvordan man konsumerer, eller hvordan man køber og bruger forretningssoftware. Ja. Virksomheder har en tendens til at købe store projekter, som tager adskillige år, og det kan folk godt lide at gøre, og det er en forfærdelig idé, især i en så omskiftelig verden, vi lever i nu. Så hvordan kan vi gøre vores ting meget hurtigere, nemmere, nemt at komme ind, nemt at komme ud? Og hvordan kan vi hjælpe virksomheder med en forbrugsmodel, som også ligesom harmonerer? Altså kan man sige en modularitet i virkeligheden? Ja, så det er en masse moduler, du tilkøber, når du har behovet, eller hvordan? Ja, det er mere, lidt mere med, at du behøver ikke tænke så meget om de her moduler. Du har det hele, og så bruger du det, du har brug for. Altså ligesom med en AWS
model, ikke? Så ja. Det du bruger for, det er så også det, du ender med at betale for. Okay. Og det ligesom bare gør det nemmere for virksomheden, så de ser de her ting som en utility, frem for en kæmpe anlægsinvestering, som er tit som forretningsoffer til det er. Og der tror vi meget på, at vi kan fjerne en masse af den her friktion, der ligesom holder virksomheder tilbage fra, eller gør det svært for virksomheder at gøre de her ting normalt. Okay. Så i stedet for, at jeg ligesom skal opgradere fra en type produkt til en anden, så er jeres model at sige, jamen, du har sådan set det hele, og så har vi en eller anden form for metering, der ligger nedenunder, og hvis du aktiverer den her service i en periode, så betaler du for det, og er det sådan? Samtidig så skal man jo bare tænke gøre det så nemt og enkelt som overhovedet muligt. Ikke? Så det skal ikke være sådan noget med, åh, så kommer lige en overraskende regning for det ene og for det andet. Så vi tror meget på, at det skal bare være transparent, så man ligesom man føler sig empowered, og ligesom at man gør, så man ligesom føler, at det her, det er noget, man har en stor, man har kontrol over, hvordan man bruger ting, og hvordan man bruger sine penge. Fordi mange SaaS-løsninger er jo sådan flat fee-baseret, betaler fast beløb per måned, og så kan du så upgrade til premium-pakken, men er jeres fremadrettet forretningsmodel, vil det så være sådan en kombination af måske netop noget flat fee og sådan noget forbrug på toppen? Eller? Altså som virksomhed, man kan jo godt lide et eller andet, men det er overskueligt, hvor meget man skal betale. Ja. Og det vil vi jo også, altså det vil vi jo understøtte, men uden at man ligesom virksomheden skal ligesom så føler sig presset til, så meget, hvor meget kan vi så bruge den her software, ikke? Eller hvor meget kan vi så bruge de her moduler. Og der tror jeg, at inden for forretningssoftware, der er en masse af det her med, at ligesom, tingene bliver bare dyrere og dyrere. Ikke? Og det vil vi gerne, ligesom, gerne gøre det nemmere. Og vi, et eller andet sted vejen, så tror jeg også, at det er det, vi skylder til samfundet. Ikke? Altså, vi skal alle sammen igennem den her kæmpe økonomiske krise, som vi står overfor. Og jeg tror, at vi, ligesom, hvis vi alle sammen kan løfte hinanden op og gøre tingene nemme for hinanden, så har vi bedre mulighed for at komme ud på den anden side stærkere, ikke? Og det er ligesom, det tror jeg meget sådan den amerikanske model, ikke? Altså det, vi bliver til ansvar. Vi bliver nødt, altså vi er i det her sammen, ikke? Ja. Og der bliver vi altså nødt til ligesom at hjælpe hinanden til at komme ud stærkere på den anden side. Ja. Også. Og der føler I også, I har et ansvar over for jeres mange kunder. Jo, fordi vi er jo ikke en ø, vel? Nej. Og hvis samfundsøkonomien går i helvede til, ultimativt, det har vi jo ikke nogen fornøjelse af. Så det handler om at, ligesom, at hjælpe alle med at omstille deres forretning, altså den her nye model. Fordi hvis ikke hele samfundet hurtigt kommer op igen, så får alle det svært. Ja. Jeg kunne godt tænke mig lige også at snakke lidt fremtid med dig. Altså, fordi hvis du sådan skal kigge lidt frem i forhold til jeres produkt, så er der jo nogle forskellige nye teknologiområder, som jeg er sikker på, I enten allerede har implementeret, eller er i gang med at teste af eller overveje, og en af de, kan man sige, temaer omkring sådan noget som kundesupport, det er jo, hvornår vi rammer et tidspunkt, hvor at det menneskelige element i virkeligheden nærmest kan skrues ud af ligningen, og den supporter, jeg er i dialog med, det er en eller anden form for AI-algoritme, som jeg så kommunikerer med i form af en eller anden stykke bot-software. Det er i hvert fald noget, mange tester, og man ser det også rundt omkring, og nogle gange kan man godt være lidt i tvivl om, hvad det er, man sidder og snakker med. Ja, ja. Hvordan står I på det område i forhold til jeres produkt, og hvad er dine tanker omkring det? Jamen, altså et eller andet sted, så de forskellige robotteknologier, de har jo mange navne, ikke? Jo. Hvad de hjælper i, det er jo, du kan tænke på det som et, du kan tænke på det nærmest som et interface til din information, eller til dine løsninger. Hvis folk har svært ved at bruge dem, jamen så kan de så gå til et andet, en robot eller et eller andet, som så kan hjælpe en med at navigere, hvordan man så får adgang til den information, du ikke kan finde. Men et eller andet sted, så kræver det stadigvæk, at man strukturerer sin information, og man strukturerer sine services, således at robotten også kan lære det. Ikke? Mm. Så altså, man kommer ikke uden om mange af de her basale ting med, at man bliver nødt til at lave nemme løsninger, man er nødt til at have styr på sin dokumentation, på sin information, og så bliver man så gør det tilgængeligt. Skal man så hjælpe ligesom ens kunder og brugere med at navigere det, så altså en måde at gøre det, det er jo, at man søger Google, ikke? Så det er jo en måde at finde information på. Det andet måde, det er så, at man går ind og spørger en robot, eller man kan så spørge et menneske, eller et eller andet. Ikke? Så altså, et eller andet sted, så er det det samme princip for mange forskellige ting. Vi har meget succes med mange af vores consumer-kunder med vores robotteknologi, som kigger på tidligere samtaler eller dialoger. Tidligere samtaler og dialoger, og så siger man, det vi regner med, du spørger om, det er det her, så vi tror, det her vil hjælpe dig. Ikke? Og der kan mange af vores kunder, de kan skære en 10-20% af deres trafik af, og samtidig give en god oplevelse. Ikke? Fordi
by the end of the day, det vi gerne vil have, det vi vil bare gerne have hjælp, ikke? Og ja, til at så komme hurtigt som muligt. Ja, præcis. Og som man kan sige, der hvor vi vel er i dag på nogle af de områder, det er, at vi har sådan en form for first line support, som kan være et eller andet stykke software, som prøver at hjælpe en, og hvis og man så føler, man går kold der, så kan man gå videre ned, og så kan man få den rigtige person. Men, men det er jo også et område, der udvikler sig enormt hurtigt, og vi bliver dygtige og dygtige til at lave de her deep learning-algoritmer og neurale netværk og alt muligt andet. Så mit spørgsmål er egentlig også lidt, kommer der et tidspunkt, hvor langt ud i fremtiden ligger det, før at vi i virkeligheden er i stand til at træne vores algoritmer på også ustrukturerede data i virkeligheden? Ja, ja. Så man i virkeligheden føler med, jamen den support, jeg får her, er faktisk lige så god, som når jeg ringer ind til en person, som jeg heller ikke kan rumme det hele i knolden. Ja, ja. Men altså, et eller andet, altså det som den store use case i øjeblikket, det er jo på skalering. Ikke? Ja. Det er jo ikke, altså... Altså det er jo, når du går fra 0 til 100, eller fra 100 til 1000, ikke? Det er ligesom det der med, at det bliver svært at følge med ens kunder. For hvis du lige pludselig har mange kunder, mange intensive kunder, eller du ved, spredte kundegrupper, så bliver det meget svært at følge med. Og derfor kan man sige, så hjælper de med, du hjælper med en skalering af det, ikke? Så man ligesom tager det, som nemt kan automatiseres, det tager man væk, ikke? Ja. Og således, at man så kan koncentrere sig om de andre ting. Så altså, det er jo en måde, og det, der sker jo globalt, det er jo, at trafikken til kundeservice, det stiger meget hurtigere, end alle de her teknologier kan hjælpe med, ikke? Okay. Så et eller andet sted, så er det alt sammen, så investerer man alle sammen i de her teknologier for simpelthen at kunne følge med det behov, der er for at kunne servicere sine kunder. Fordi vi som kunder, vi bliver også mere og mere forventede. Ja. Vi forventer jo, at tingene er nemme, og hvis tingene ikke fungerer, så bruger vi det ikke, ikke, hvis ikke vi lige kan få noget hurtigt hjælp. Så det er meget det handler om. Ikke? Ja. Et andet teknologiområde, som jo virkelig også har fået et enormt boost her under coronaperioden, det er jo video. Ja. Og man kan sige, video i forhold til support og service er jo også sindssygt interessant. Altså, det kan være alt fra, at jeg ser en rigtig person, som måske står nede i butikken og demonstrerer et produkt, eller at jeg får den der personlige kontakt. Hvordan har I tænkt og integreret video ind i jeres produkt, eller hvordan tænker I det? Jamen, der har været rigtig mange interessante forsøg med forskellige typer af videobaseret kundeservice på mange forskellige lederkanter. Der har også været mange uheldige anvendt. Der har været mange, altså du har alle mulige problemer med det, alle mulige issues med at, med du ved, det er ikke alting, du gerne vil se. Nej. Og selv hvis du bruger kundeservice, der er bare ting, du ikke vil se. Nej. Og der er folk, som udnytter det til de der ting. Så der hvor man ser en use case, det er sådan en meget specialiseret ting. Ikke? Der står en tekniker ude og skal reparere dit modem. Han skal have hjælp fra en anden teknikker et andet sted, de kan dele en videoforbindelse, og så kan de hjælpe hinanden på den måde, ikke? Så det er ligesom mere inden for kontrolleret, hvor der foran er tillid i kommunikationen. Det kan også være med din bankrådgiver, for eksempel, hvis du ligesom er kunde allerede. Ja. Men ligesom bred consumer support, der er en helt enkelt ting, der skal omkring både privacy og hvordan vores behavior generelt skal løses, før det er rigtigt før det bliver mere udbredt. Men betyder det, at du ikke, hvis du kigger ned ad vejen, så ser du ikke nødvendigvis, at brugen af video i forhold til kundeservice, kundesupport, kommer til at blive en større del, eller fordi der er de her udfordringer? Altså, jeg tror det ikke. Altså, hvis jeg kigger på de nye generationer, de yngre generationer, de har ikke brug for hverken at snakke med nogen eller kigge på nogen. Nej. Vel? Altså, det er meget mere, kan vi få løst vores ting over WhatsApp eller over Facebook Messenger eller et eller andet, så vil de hellere så foretrække det. Ja. Ikke? Og de kanaler vil blive meget mere populære end video-chat. Det betyder ikke, at der definitivt områder, hvor det er interessant. Ja, En sidste ting, rent teknologisk, som jeg synes kunne være interessant, bare lige høre din holdning til, det er jo virtual reality. Altså ideen om, at vi kan i virkeligheden mødes uden at være der, med en eller anden form for avatar-repræsentation af os selv, men i virkeligheden måske også kan få demonstreret ting i en eller anden form for VR-område. Yeah. Og jeg ved godt, vi ikke er der lige nu, men er det noget, I overhovedet har gjort nogle tanker om, eller er det noget, I siger, det hører til over i gaming-verdenen? Det kommer aldrig til at
Altså vi har haft nogle teams, som har lavet nogle proof of concept på hvordan sådan ting ud, og det var ganske forfærdeligt. Nej, men altså der er stadig en masse ting, der skal ske inden for VR og AR, før det ligesom bliver et eller andet, vi kan forholde os til lidt mere som forbrugere, ikke? Og før det også ligesom bliver, hvor forretningssoftware begynder at give mening. Men altså, vi bygger for eksempel på Unity's platform her. Og gør det? Ja, for at vi skal meget gerne gøre det nemt for spiludviklere at ligesom sørge for, at de kan bygge kundeservice-elementer ind i deres gameplays. Fordi ligesom, hvis nu nogen er i en situation i gameplay, hvor i stedet for, at de ligesom skal bryde ud af det, for ligesom at få fat noget information, hvis de kan gøre det inden for konceptet af gameplay, så er det jo meget mere anvendeligt. Ja. Så altså, vi bygger allerede på Unity-platformen, hvor man ligesom kan embedde den her kundeoplevelse, hvor det passer. Ja. Det vil også sige, altså skridtet til at kunne gøre det i VR, den er ikke så stor igen. Men altså, lad os lige se, hvordan. Men det er jo sjovt at tænke tilbage til 95, da vi lå og rode med de der 9,6 kilobit modems, ikke? Og jeg tror, vi begge to havde det dengang. Vi så en masse muligheder i nettet, men vi havde nok ikke selv dengang, selvom vi var meget begejstrede for teknologien, og vi så mange spændende perspektiver. Jeg tror ikke, vi havde forestillet os, at vi ville være det, hvor vi er i dag. Og når man så slår en streg i sandet og tillader sig måske at kigge 10 år frem, hvad tror du så bliver de sådan største teknologiske landvindinger, hvor vi om 10 år tager det fuldstændig for givet som noget, vi bruger hver eneste dag, men som vi i dag knap nok kan forestille os? Ja, det er et virkelig godt spørgsmål. Det er noget, jeg meget nødigt vil svare på. Men altså, der er ikke nogen tvivl om, at hvor vi ser en masse penge går hen, det er jo omkring altså penge, finans i det hele taget. Ikke? Ja. Altså, det transaktionssystem, vi har for finans i dag, det er jo, altså, der er nogen, der tjener jo fattig mange penge på det, og det er ikke helt klart, hvorfor de gør det. Så der vil helt sikkert, altså, der vil ske mange ting omkring penge. Omkring sundhed, det er også der, hvor der er en masse muligheder. Diagnostiseringsmetoden bliver jo så smart og avanceret, ikke? Altså min COVID-test, det er jo bare et eller andet, jeg gør via et du ved, lille kit og sådan noget, jeg sender i posten. Og dem, jeg arbejder med, det er IRS firma, de kan teste for alle mulige ting, hvis de vil. Ikke? Så der er en masse ting omkring sundhed, som vil blive anderledes. Og så omkring energi. Ikke? Ja. Altså, det er der, hvor man ser, det er i hvert fald der, hvor man ser en masse investeringer. Ja. Og så er der så alt muligt det andet. Ja. Nu rykkede I jo til USA der for mange, mange år siden. Ja. Og gør du der nogle tanker om at vende tilbage til Danmark, eller har du ligesom været væk så længe nu, at du i ved har forladt landet for godt, og så går du hjem en gang imellem? Ja, det er jo altid skønt at være tilbage i Danmark, ikke? Og fjordejer og nye kartofler og den slags ting. Ikke? Det er det. Så det er jo altid, altså Danmark er jo altid, jeg vil altid tænke på Danmark som hjem på en eller anden måde. Ikke? Men altså, jeg har også været så heldig og privilegeret at have et liv, hvor jeg har oplevet meget stor del af verden. Ikke? Og jeg ved, der er mange fantastiske steder derude at leve og opleve, ikke? Og det er jeg ikke færdig med endnu. Nej. Vi skal videre rundt i verden. Ja, ja. Kunne man have skabt det Zendesk, der er i dag? Kunne man have skabt det i Danmark? Vi skabte det i Danmark. Ja, men jeg tænker også hele udviklingen af det. Altså derfra, hvor hvis I nu havde fået de der tidlige investeringer af Vækstfonden for eksempel, eller nogle af de andre, der var der, trods alt var der på det tidspunkt, men som ikke havde mod til at investere i jer, tror I så havde været samme sted i dag? Eller er noget af det også, at I rykkede til et større marked og blev globale meget tidligt? Jamen altså, du ved, vi flyttede til et sted i verden, hvor man har haft tradition for at bygge virksomheder, teknologivirksomheder i 50 år. Altså, det er lidt svært at konkurrere med, ikke? Altså at tage en virksomhed på børsen i løbet af 5 år, fra nul og en skid til, det er jo heller ikke, det var ikke nogen tradition for at gøre i Danmark, vel? Så altså, det er jo, altså, der er mange ting, som vi ikke har, hverken størrelsen eller traditionen for at gøre i Danmark. Ikke? Så nej, altså, oddsene for at have ligesom bygget det center, som det er i dag i Danmark, havde været meget, meget mindre. Ikke? Ja. Det vil ikke sige, at man ikke kan gøre det, men altså, hvis man vil have gode odds, så flytter man ligesom derhen, hvor oddsene er bedre. Ikke? Og det var det, vi gjorde. Men hvis du nu skulle tale her sådan afslutningsvis, det kan være til politikerne eller uddannelsesinstitutioner eller nogen, eller hele, altså hele venturemarkedet. Er der så nogle ting, hvor du tænker, vi burde gøre anderledes i Danmark for at øge succesen eller øge chancen for succes, for at nogle af de her startups, som starter rigtig godt i Danmark, de faktisk også udvikler sig til at blive store i Danmark?
Jamen altså, det, man skal jo være, altså problemet er jo, at det er jo en industri, ikke? For hver Zendesk du har, der er blevet succesfuld, så har du 100 andre, som ikke bliver succesfulde. Ja. Og du skal jo ikke, altså du kan jo ikke få det ene uden at få det andet. Vel, så du skal være start, du skal være i stand til at have mod på at investere i 100 virksomheder, som aldrig nogensinde bliver til noget. Ja. Hvis du finder den der virksomhed 101, som bliver til noget, ikke? Og det er jo, det skal man både have en vis bandwidth, altså det skal man have mod på, ikke? Og det skal man have dybe lommer for at gøre, ja, og masser af tålmodighed, ikke? Ja. Altså tingene, det tager jo, altså vi er jo rimelig, altså inden for 10 år, så blev vi jo en stor virksomhed, der blev meget værdifuld, ikke? Og det er jo, altså det sker ikke så tit, vel? Ja. Men selv 10 år for mange mennesker, det er meget lang tid. Ja, ja. Og lige så snart de kan lugte, at der er en lille smule penge, ja, så vil de gerne ud. Ja. Og det lægger også en masse pres på virksomheden, og det er ikke særlig sundt for virksomheden. Så at have investorer, som kan tænke langt, og som er villige til at have langsigtet, det er svært, og altså, du ved, hvor lang tid holder en regering i Danmark? Den holder 5 år, ikke? Eller hvordan det nu er. Ikke? Og så, altså, der er jo ikke, man kan jo ikke lave, man kan jo ikke, det, altså, hvordan får man sat perspektiv på 10, 20 år, 25 år? Det ved jeg ikke. Men stamina er et godt råd, i hvert fald til startup-folkene, til iværksætterne, at man skal ikke nødvendigvis hoppe ud af, at hoppe af vognen som det første bedste, når den første mulighed byder sig. Altså nej, altså det er jo, det tager meget længere tid, og det er mange, der er mange flere ofre, end man regner med, ja, at bygge noget, ikke? Det er der. Det er ikke, det har en omkostning, det har det helt sikkert, ikke? Der er også en personlig omkostning ved det, ikke? Og altså at blive ved så lang tid, og synes det er interessant så lang tid, og blive ved med at arbejde så hårdt så lang tid, det er også, altså man skal jo være lidt tosset for det. Det er jo et livsprojekt, kan man sige, ikke? Ja. For der er det i hvert fald ting, at du kommer ikke til at tage en tur mere af den her. Nej, det er det. Nej. Det var det. Mikkel, det har været en kæmpe stor fornøjelse, både at se dig igen efter en del år, og så også at høre både om din egen historie og om historien om Zendesk, som jeg synes er meget fascinerende. Du skal have tusind tak, fordi du tog dig tid i travlt program til at kigge forbi og slutte. Nå, tusind tak for, at du var her. Tak for nu.